Kender du det der med, at du er ved at strikke en rib, og så bliver den bare ikke lige så sprød og elastisk, som du havde forestillet dig, at den skulle blive. Den bliver sådan lidt løs i det, lidt ligesom den er hernede for neden. Jeg vil i den her video her vise, hvordan at du kan stramme dit strik op, sådan, så du bliver på de samme pinde og får en mere stram og fast og elastisk rib. Så se med. Jeg vender lige kameraet her. Sådan der. Så er vi i gang. Grunden til, at du kan risikere, at din mangmasse den bliver sådan lidt slasket i det, det har jo noget at gøre med trådspændingen, når du strikker. Og det her det er jo mit setup herovre. Det beklager jeg, det er med i billedet. Men sådan er det. Og det her det er et super fint lille og mega let tricks til hvordan du hurtigt kan stramme op når du strikker din vrang. Så du starter, det her det er en 2 ret 2 vrang rib, det kunne være en 3 ret 2 vrang, 3 ret 1 vrang, 5 ret 7 vrang, hvad som helst. Når du strikker din første vrangmask her, uanset hvordan du strikker vrang, så er tricket lige at give et lille nyk her. Og så strikker du bare helt almindeligt. Og helt almindelig. Og så strikker du en vrang igen. Strammer din maske, så du både får strammet den maske, der ligger på pinden, men også den maske, der ligger før. For det er den maske her, den der ligger før, din retmaske, det er den, der skal strammes op. Det kan man se hernede. Se, den ligger ligesom og åbner sig lidt. Og prøv lige at se en forskel, det gør. Hernede, der har jeg ikke brugt teknikken, og det har jeg herop. Det gør en kæmpe, kæmpe forskel at gøre det på denne her måde her. Jeg hedder Charlotte K. Jeg stifter af den populære online strikkeklub, der hedder Strikkebootcamp. Og lige om lidt, så er jeg klar med en ny online strikkeklub, der vil gøre dig til en bedre strikker, og hvor du vil lære en lang række fif, blandt andet det her fif, som du så lærer nu, og en lang række andre. Jeg hjælper med at løse store og små problemer, som medlemmerne kan have. Sådan er, så strammer vi igen. Og Heidi, hun siger, at det her det ser godt ud. Ja, ikke Heidi. Jeg synes også, det er ret genialt og et super enkelt lille bitte trick her. Det er jo ikke ret meget, der skal til her for lige at få strammet godt og grundigt op. I medlemsklubben, der får man hver uge en e-mail med en række hjælpevideoer, og i løbet af de 3 måneder, hvor klubben forløber over, der får man også 6 kompendier, altså undervisningskompendier, ud fra hvad jeg sådan vurderer, at gruppen har brug for. Så det er ikke kompendier, der eksisterer endnu, men kompendier, der kommer ud fra gruppens behov. Så. Og Marianne, hun siger, så nemt for finere rib. Det er det nemlig. Det er nemlig bare så super, super let. Strikkebootcampen, den begynder i uge 16, når jeg lukker for pladser her på fredag kl. 20. Og det koster 225 kroner for 3 måneders online kursus. Så det er jo ret billigt. Hej, er det velkommen til. Sådan der. Skal jeg lige give en pind mere, eller synes I, I har den? Heidi, hun siger, det er svært at få en 2 ret 2 vrang rib pæn, så derfor så kan du godt lide at strikke en gang en rib i stedet for, og så strikke drejet ret. Ja, men Heidi, nu kan du sagtens få den pæn, så det er min fødselsdagsgave til dig. Værsgo. Ja, så det er vrangmasken her, og så strammer vi lige til sådan der. Og så strikker jeg bare helt almindeligt her, så jeg strikker min retmaske. Og så det er den første vrangmaske efter retmasken. Strammer jeg lige til. I kan se den her maske, der lå herovre, den nåede at blive strammet også. Strikker helt almindeligt, indtil jeg har den første vrangmaske efter min retmaske. Sådan der. Og så strammer jeg bare til igen. Og se, jeg strammer indtil den her, den også begynder at stramme. Sådan der. Super let. Og ja, så kommer det da til at tage lige et øjeblik længere og strikke sådan et 3 meter langt herre halsterklæde i 2x2 rib. Men hvad så? Det gør jo ikke så meget, bare det bliver pænt, og man bliver tilfreds.
Sådan her. Jeg har linket ovenover til medlemsklubben, så hvis du får lyst til at se lidt mere om, hvad det handler om, så kan du klikke på linket op i beskrivelsen. Og hvis du tænker, at det her det var en video, som der var rigtig smart, den kender du mange strikkere, der vil få brug for, så kan du altid lige trykke på det lille tommel-ikon, give en tommel op eller give et hjerte. Og så kan du dele den med de strikkere, som du synes kunne have behov for at se den her video her. Og Maj-Brit, du kom ikke med fra starten, så du var glad for gentagelsen. Det var godt. Så ja, men der er alligevel en del, der ser med nu her. Det er da dejligt. Se, så strammer jeg lige igen. Og så strammer den her også. Birte, nu tror du køber et medlemskab. Det lyder rigtig fint, Birte. Det glæder jeg mig til. Så får vi 3 hyggelige måneder sammen. Det kan du godt glæde dig til. Så. Og vi er jo klar til at gå i gang i uge 16. Stramme, stramme, stramme. Og sådan en masse småtricks som dem her, som man ikke altid lige ved, man har behov for. Dem har jeg lige en masse liggende i ærmet af til jer. Så man får som sagt mail hver uge. Og vi har en lukket Facebook-gruppe sammen. Og i den lukkede Facebook-gruppe, der går jeg live en gang hver 14. dag. Hvor jeg tager nogle emner op, som det er, at gruppen efterlyser. Og Marianne, du spørger om, hvor du tilmelder dig. Når du er færdig med at se den her video her, Marianne, så har jeg linket i beskrivelsen til, hvor du kan tilmelde dig. Så det er linket ovenover videoen. Og jeg lukker jo som sagt for tilmeldinger på fredag kl. 20, så er det ikke muligt længere at tilmelde sig. Sådan her, stram godt til. Jeg stram godt til og stram godt til. Man skal ikke kvæle den, men man kan godt bare lige sådan give den et godt nyk. Så. Og hvis man så med i forgårs, der gav jeg også en god video til, hvordan at man kan stramme sine masker i højden, hvis man har problemer med, at strikkefastheden den bliver alt for høj. Og på fredag så kommer jeg med en video igen, hvor jeg viser, hvad du kan gøre, når du skal have en strikkefasthed, hvor det er, at du har problemer med at få maskerne høje nok. Så kommer der noget med diagrammer på det 3 måneders kursus. Hvis det er ønsket, så kan der sagtens komme noget med diagrammer. Hvad, Mette, hvad tænker du på sådan lige? Se, så strammer jeg lige op her. Om hvordan man læser diagrammer og forstår dem, eller er det noget andet, du har i tankerne? Strammer jeg og strikker helt almindeligt. Der kommer i hvert fald noget om, hvordan at man læser og forstår en opskrift. Og i en opskrift kan der jo sagtens være et diagram. Så hvis du er med i gruppen, og du siger, at jeg kunne godt tænke mig at vide noget om diagrammer, så kommer der noget om diagrammer i den forbindelse. Sådan der. Sådan her så det altså ud, når jeg gik fra ikke at stramme op, og så til at stramme op og prøve lige at se en fantastisk forskel her. Jeg synes, det er ret vildt. Altså man kan næsten se det også, når den ligger her. At den bliver mere spændstig heroppe, hvor hernede der er den sådan lidt flad, og den åbner sig lidt. Heroppe der trækker den sig rigtig flot sammen, og når man strækker den ud, så kan man også se her, at den er langt flottere heroppe, hvor jeg har strammet op på rangen. Sådan der. Jeg tænker, at det er det, vi når for i dag. Og på fredag, der går jeg live igen, og der viser jeg, hvad du kan gøre med din strikkefasthed, hvis det er, at du har svært ved at få maskerne i højden. Så det er det sidste trick, der kommer i den her uge her for mig. Tusind tak, fordi du så med. Det var helt fantastisk. Og glem ikke, at selvom du ikke har set med live, så kan du stadigvæk sagtens stille et spørgsmål. Ha' det rigtig godt. Hej hej.